Køkkenet er et travlt sted, og beskidte hænder er ofte uundgåelige. Groes nye Foot Control-teknologi befrier dine hænder, hvilket betyder, at dit køkkenarmatur forbliver rent og bakteriefrit. For at aktivere dit armatur, skal du forsigtigt røre med din fod. Når du er færdig med at bruge det, skal du igen røre med din fod for at stoppe vandflåden. Befri dine hænder og brug dine fødder. Groe Køkken. The Source of Living.